Den lige vej er den korteste, men ikke altid den sikreste. Se bare på tjenere. Tjenere går og løber mange kilometer på en arbejdsdag. Ind og ud mellem borde, i højt tempo, hvor der er trangt og mange mennesker. Og ofte med hænderne fulde. Og så kan det nemt gå galt. Vil du undgå at falde og komme til skade på jobbet? Så er her nogle gode råd. Undgå rod og uorden, hvor du skal til. Ha' tilstrækkelig med afstand mellem bordene. Hjælp kunderne med at finde plads til tasker og overtøj. Brug skridhæmmende fodtøj, så du ikke glider, hvor der er vådt eller fedtet. Og gå flere gange, hvis du har mange ting at bære.